og velkommen til Julius Matematikhjælp. Jeg har brugt Sensi Cubes som en uge til at se, og så for eksempel, nu sagde jeg en orange som eksempel, 3179. Så tager vi den for eksempel. Og så tager vi den der 4018. Og man kan selv vælge nogle tal, men så skriver man dem op over hinanden. Og så lægger man under. Så sætter man lige streg, og så 9 plus 8, det er 17. Og så er der 1 til resten, den sætter man herop. Og så 1 plus det er 8, og 8 plus 1 er 9. Og der er 1 til resten, så skal man bare 1 plus 0, det er 1. Og 4 plus 3, det er 7. Her kan vi så se resultatet. 7.197. Her er et andet eksempel. Vi tager den grønne, 9.210. Og så tager vi den røde, 8.991. Nu gør vi sammen 0 plus 1. Det er 1, og 9 plus 1 er 10. Så ser vi 1, og jeg sætter herover, så står der. Her kan vi så se resultatet. 18.201. Det var alt for denne gang. Tak for i dag.